Ja, global sikkerhedspolitik, det er jo ikke en størrelse, som vi alle går rundt med en skudsikker viden om. Vi er til gengæld sikkert mange, der har let til en skråsikker mening. Alene af den grund er det for djøffere, der jo ikke er meget for de skråsikre meninger, der kan dagens emne synes at være en smule i kanten af djøffernes professionelle virksomhed. Og det er det måske også, når vi lige tænker sikkerhedspolitik, så er der ikke mange, der siger, det er djøf. Det går nok bedre med dagens dagsorden, hvem er vores fjender? Men spøg til side, der er faktisk mange djøffere, der arbejder med sikkerhedspolitik i Danmark og for Danmark under udenlandske himmelstrøg. Og dels er sikkerhedspolitikkens udvikling af voldsom betydning for, hvordan vores arbejdsmarked udvikler sig både ude og hjemme, og det gælder jo i høj grad også dem, der er med i fronten på hele videnarbejdet. Derfor er det en stor fornøjelse at kunne være med til at byde velkommen til denne eftermiddags og aftens lange møde mellem paneldeltagere og djøffere med vidt forskellig baggrund. Mødet er et eksempel på en vej til at udbygge og udveksle viden i det stærke netværk, som djøf er. Vi har gennem det sidste år gennemført en international undersøgelse. Det har vi gjort som led i det fokus, vi har sat på globalisering. Og hvem har ikke sat fokus på globalisering? Vi har gjort det af den grund, at djøffernes arbejdsmarked er meget påvirket af, hvordan Danmarks konkurrenceevne udvikler sig. Det gælder både inden for den private sektor, hvor vi i disse dage timer runder 10.000 medlemmer af djøf-baggrund, og i den offentlige sektor. Den internationale undersøgelse kortlægger såvel arbejdstagernes som arbejdsgivernes opfattelse af, hvordan vores medlemmers vilkår er i internationalt arbejde, dels som udsendte, dels som ansatte i internationale virksomheder eller organisationer. Og resultaterne er ikke opløftende for Danmark. I summarisk form er de, og de er sat en lille smule på spidsen. Vi forbereder ikke vores medarbejdere forud for udsendelse. Vi holder ikke god kontakt med dem undervejs, og vi bruger ikke deres ressourcer, når de kommer hjem. Virksomhederne taber på bundlinjen, og det offentlige taber i indflydelse i forhold til det, vi kunne have fået ud af det ved de investeringer, der er foretaget. Det er altså vigtigt at få investeret i en indsats, der øger udbyttet for den enkelte og for arbejdspladsen og for samfundet af det arbejde, danskere gør i udlandet. Det er vigtigt at få investeret i de medarbejdere, der kommer hjem, for ellers bliver afstanden mellem det, der er realiteter, ikke alene for medarbejderne, men også for Danmark, alt for stor. Det nytter ikke, at vi lader som om, at de bare har været henne hos naboen i et par år eller 5. Disse indsatser er utrolig vigtige for opretholdelse af forbindelse mellem det, der sker derude, det, der er nogen, vi kender, der oplever, og så os, der er herhjemme, og det, der er herhjemme. Det er simpelthen nogle mennesker, der er remtrækket i det, der skal give os udbytte af globaliseringen, og de er også remtrækket til den sikkerhedspolitik, der udøves både globalt og i Danmark. Hertil kommer så, at arbejdsvilkårene i udlandet en del steder er blevet ændret ganske betragteligt gennem de seneste år, i hvert fald for danskere. Højt profilerede engagementer i Afghanistan og Irak samt en Muhammed-krise har bragt Danmark på verdenskortet i et hidtil ukendt omfang. Langt mere end dronningen H.C. Andersen og Michael Laudrup, og jeg havde nær sagt også Uffe Ellemann-Jensen, har kunnet til sammen. På den måde, der spiller sikkerhedspolitikken direkte ind på dagligdagen for de mange, også djøffere, der arbejder for danske virksomheder ude og for den danske stat. Det er simpelthen blevet farligere at være dansk. Om det skal være sådan, det er et politisk spørgsmål, men de politiske beslutningstagere må købe hele pakken og også betale for hele pakken. Djøf har således gjort finansministeren opmærksom på,
at det er uholdbart at sende danskere ud i verden som repræsentanter for Danmark, som om intet i verden og i dansk sikkerhedspolitik er ændret. Før var det farligt at være visse steder, fordi det var farlige steder. Nu er det farligt at være repræsentant for Danmark alle steder. Det må erstatningsordningerne reflektere. Foreløbig har finansministeren tygget på denne venlige påmindelse i månedsvis. Det er utilfredsstillende. Når man stikker hovedet frem, så må man være parat til også at få en på næsen. Det går ikke at lade andre tage fra og så stå trygt herhjemme og tale om store værdier. Vi skal bruge mennesker, der er rede til at løfte de store værdier for os, også på den anden side af danske grænser. Men tilbage til det langt større perspektiv. Dagens oplægsholdere vil komme med deres bud på den globale sikkerhedspolitik i de kommende år med en ny præsident i USA. Det bliver det jo uanset hvem man ellers skal tjene pengene på. Et EU, der søger sin udviklingsrolle. Et Danmark med høj profil, men som en af oplægsholderne så pointerer det, måske uden strategi. Ja, måske det var mit, det var ikke oplægsholderen. Og en verden med terror som reel fjende. Jeg ønsker alle nogle spændende timer i al venskabelighed med eftertanke til dage, måneder og år frem i tiden. Rigtig godt møde.